man skal tegne og designe til laserskæring, er det vigtigt, at man kan bestemme stregens farve. For det der afgør, om man vil skære noget, gravere det, eller det hedder light cut, en rids, hvor man tegner i overfladen. De er 3 forskellige typer. Når man for eksempel her tegner en firkant, jeg kan lige tegne igen her. Lille tip, det er lige at runde hjørnerne. Det er ret at holde ved. Så min er sort, og min er sat op til at bruge den sidste stregfarve, der er. Jeres vil nok måske første gang se sådan her ud. Og være fyldt ud. Og det er ikke fordi laseren den er sådan set lidt ligeglad med det, men problemet kan faktisk være, hvis man nu har noget bagved her. Det kan man så ikke se, men det kan laseren så stadigvæk. Den vil stadigvæk skære der, så det er godt snyde lidt. En god idé det er så at arbejde uden fyldfarve. Det gør man ved hernede at trykke på krydset. Så forsvinder den. Hernede, der kan se udfyldningen. Der er ikke nogen. Før var den blå. Ingen. Bestrygning hernede, eller stroke, hvis I har den på engelsk, det er stregens farve. Jeg kan skifte den på flere forskellige måder. Hvis jeg holder shift nede og klikker på blå for eksempel, så bliver den blå. Jeg kan også gøre den rød. Jeg kan trække den her ned, og så skal jeg slippe den lige der. Jeg synes det nemmeste er at holde shift nede og klikke på blå, så man ikke skal til at lave yderligere musebevægelser og lige ramme det der præcis. Det kan godt være lidt drilsk. Men der er nogen, der bedre husker det, så det er jo helt op til jer. Der er faktisk også en tredje mulighed, det er at højreklikke på den og sige Set Stroke. Ja, det er en smagssag. Hvorom alt er, så er det vigtigt at kunne bestemme stregens farve. Så kan man også komme ud for, her står der Hairline, at dobbeltklikker på den. Det åbner en dialogboks op, hvor man kan styre stregens tykkelse. For det er tit, så er man også ude i, at stregen er usandsynligt tyk. Og hvis jeg nu har en tekst, nu skriver jeg lige der, så kan man ikke se noget som helst. Det kan vi løse ved selvfølgelig at køre ned i en meget lille stregtykkelse. Den kan så være svær at se, den her. Den bliver stor, når man kommer tæt på. Et lille pro-tip her, det er at vælge det, der hedder Hairline. Hairline er synlig uanset hvor langt ude du er fra, men vil stadigvæk bare være sådan den, lad os kalde den matematiske linje. Altså det er bare den linje, som laseren vil følge. Godt. Nu klikker vi op på den der, der havde vi samme problem. Jeg kan så herover sige Hairline. Hvis jeg skulle lave et skilt med det her, så kan jeg rykke den ind her. Og så vil jeg kunne sætte den til at skære den sorte, og det røde kunne jeg sætte til at gravere eller ridse. Det er sådan set det vigtigste at vide her. Den sidste ting, I lige skal vide, det er i forhold til laserskæring. Tekst og inkscape og ud til en laser, det skal altid laves om til en sti. Hvis jeg herover trykker på stiværktøjet, så kan jeg se, at der er faktisk ikke alle de her prikker, der skal være. Hvis jeg går op i sti her og siger objekt til sti, whoopty, så er det nu de her punkter med linjer imellem, og det er også at man sådan kan lave lidt funkyhed med dem, hvis man er meget til det. Men det er vigtigt for, at det er den samme skrifttype, der kommer med over, for ellers vil den bare erstatte den med en anden skrifttype i programmet. Alt efter, hvad det er for et læserprogram, I bruger. Det er det. Lad mig lige vise det igen. Altså fyldfarve, det er når man klikker direkte på. Det skal I ikke bruge til noget. I trykker på krydset. Og for stregens farve, hold shift nede og tryk på den. Man kan jo også være uheldig, at det ser sådan her ud. Læseren vil faktisk stadigvæk kunne læse, at der er noget. Og det kan godt være lidt tricky. Nu kan se, nu bliver jeg nødt til lige vælge det hele her. Og så gør jeg sådan der. Og ellers så er fortryd eller Ctrl-Z jeres bedste ven. Jeg håber, det gør det lidt nemmere at skulle i gang med den første laserskæring. Tak for nu.